Og så bad boy. Tak. Fuck saksekøb, hvad fanden er der i det der lort? Okay. Hvad efter? Der er ikke nogen, jeg ved af epilepsi, vel? Nej. Okay. Jeg går rundt derinde, så er der ofte, der er de der rør der. Nogle af dem sidder meget lavt inde i midtergangen. Så lige pas på, når I går der, ikke også? Så I kommer løbende igennem, og så knalder hovedet ind, ikke også? Jo. Så lægger jeg hjælp med, hvis der er en her, der kommer, så ikke... Men... Ikke også? Lige når I kommer ind, så går I op til venstre, en lille bit trap, så følger I kældergangen hele vejen ned i bunden. I kan tvivl, når I kommer ned i bunden. Så går I tilbage igen. Vi har nogle rum hernede også. Mange de går bare forbi ud igen. De går slet ikke ned i vandet. Der ligger nogle rum dernede også. Gå en tur dernede og vend også, så kom ud igen. Ja, det skal vi. Ja, kom nu. Kom noget sjovt ud af det. Det er ikke sjovt. Jeg ved godt, at I har fået at vide derude, at der står en der, og der står en der. Men det bliver roteret rundt hele tiden. Ja, I skifter. Vi står aldrig på samme sted. Nej. Okay? Det er det ikke. Udgangen, der er det der er sådan en rotering. Ikke også? Jo. Siger du det? Er det sket før, at de er blevet sparket og slået? Oplever du noget, at I ikke vil mere, så siger I kummefryser. Altså det bliver eskorteret. Kummefryser, okay. Også? Yes. Ja, korrekt. Så står der i ordningen, ikke også? Så tager jeg til venstre lige her ved siden af trappen. Yes. Jimmy! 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 Jeg kan ikke mere. Højre. Hvad var det? Nej! Hey, der ligger dåser, så det er for noget. Jeg rydder op efter jer. Nu skal der. Nu skal der noget, Jimmy. Det gør noget. Det er der. Det er kigge ikke på det. Nej, lad mig. Jimmy, på dig. Skub det. Løb. Jimmy, hvordan kan man løbe ud? Jimmy, skub til hende. Jimmy, lad mig. Lad mig, du skal ikke gøre. Lad mig. Jimmy, rolig. Det bliver skræmt nu. Vores bukser. He wants boxed up. Der er ikke nogen bag os. Jeg skal ikke derind. Jeg kan ikke mere. Kom. Jim. Kom. Nej! Vi skal videre, mand! Jeg ved igen. Nej, vi skal ikke derned igen. Vi kan ikke komme videre. Hvad snakker du om? Der er ikke, jeg kan ikke komme videre. Nej, jeg kan ikke. Jeg kan ikke.